Goddag og velkommen. I dags fokus er hormonforstyrrende stoffer. Hormonforstyrrende stoffer de findes stort set alle steder. For eksempel i spildevand, når en pige har taget p-piller, og så tisser det ud. En stor del af fiskene, for eksempel, som lever i Aarhus, de har misdannede kønsorganer på grund af de der hormonforstyrrende stoffer. Der findes også en stor del i kosmetik og tyggegummi. Vi har fået en masse videoer, og den første det er fra en seer, som hedder Anna, og hun er gravid, og hun vil gerne vide, og hun er bange for, om hendes makeup vil forstyrre hendes baby. Jeg hedder ikke Anna. Jeg hedder Paige. Hej, jeg hedder Beate og er gravid. Jeg bruger rigtig meget makeup til hverdag, men har hørt, at det kan være skadeligt for mit barn. Jeg kunne godt tænke mig at vide lidt mere om det. Og ja, hvad gør man til det her? Her har vi en ekspert, Birgitte Hansen, med på det område. Ja, nu er det sådan, at 17 er nogle af de mest hormonforstyrrende stoffer findes i makeup, hvilket jo er yderst foruroligende. Store mærker som for eksempel L'Oreal og Body Shop, de bruger det stadig, selvom de bliver informeret om, at det er meget farligt. Derfor vil jeg helt klart anbefale, at du leder efter svanemærket, når du kigger efter makeup, da det ikke må bruge hormonforstyrrende stoffer. Og stopper man. Stop. Hvordan stopper man? Ja, og nu har vi så en anden seer, Kim, som har et meget stort problem med her på studiet. Hej, mit navn er Kim Andersen, og jeg er rigtig glad for tyggegummi. Jeg tygger tyggegummi hver dag. Jeg har altid haft en god sædkvalitet. Men sidst jeg var til lægen, der var det gået meget ned ad bakken. Har det noget med tyggegummi-tyggeri at gøre? Og Birgitte, hvad siger du til det? Ja, altså det kan sagtens være, at dit tyggegummiforbrug har noget at gøre med din lave sædkvalitet. Der findes noget, som hedder BHA, som er hormonforstyrrende i nogle tyggegummier, som f.eks. Mentos. Derfor vil jeg anbefale, at du går til lægen, hvis du gerne vil have høj sædkvalitet igen, og holder op med at spise tyggegummi som f.eks. Mentos. Og her til sidst, så har vi nogle sådan fun facts om det, som vi lige vil sige. Jeg starter. Fisk, de kan på grund af forurenet spildevand, forårsaget af p-piller, få misdannede kønsorganer. Ja. Og der er 17 af de farligste hormonforstyrrende stoffer i meget kosmetik. Mennesker optager ofte stoffene gennem maden, men også lidt gennem huden. I alt Mentos tyggegummi er det farlige stof BHA, hvilket er hormonforstyrrende. Ja, og hormonforstyrrende stoffer, de kan føre til en skadet pubertet og forværret sædkvalitet. Og hormonforstyrrende stoffer findes ofte i solcreme og konserveringsstoffer. Det findes også i madpakker, drikkedunke, penalhus osv. Hormonforstyrrende stoffer er kunstige stoffer, der snyder dit naturlige hormonsystem. Hvis du får for mange hormonforstyrrende stoffer i kroppen, kan du få meget svært ved at få børn. Det fører også til en tidligere pubertetsalder. Så det var alt, vi havde i dag for Fokus. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej. Hej.